Vi har fanget dig her på Skype. Yes. Egentlig skulle vi jo, eller vi skal jo lave en speciel video til Danmarks største MMA-site, MMA Mania. Men lad mig lige starte med at spørge dig. Der er 5 uger til din næste kamp. Hvordan går det? Jamen, det går fint. Der er masser af træning og masser af gode sparringspartnere herovre. Og ja, det er bare fuld knald derudaf. Hvad synes du? Synes du kampformen er ved at være der? Ja, sådan stille og roligt. Jeg har jo masser af tid at træne tilbage, så jeg mangler bare lige at top det sidste af, men jeg synes den er der. Det lyder smager godt, Mikkel. Vi har en lang liste af spørgsmål fra MMA Manias fans, så lad os komme i gang. Yes. Troels Lyschau, han spørger, hvad synes du om John Jones? Jamen, John Jones, han er rigtig dygtig, synes jeg, og meget alsidig. Han har både god brydning, og han er god til at både bruge sin spark og sin boksning og sin albuer og sin knæ. Så han er god til at mixe det op og minder på nogle områder en lille smule om Anderson Silva, vil jeg sige. Ikke på alle områder, men på nogle områder gør han. På den måde, han laver nogle lidt fancy ting nogle gange. Men jeg synes, han er super dygtig, og han er spændende at se kæmpe, fordi han er sådan lidt uorthodox også. Okay. Lad os straks hoppe videre. Malakas 8 Redleg, han spørger dig, hvordan har din barndom været, og hvordan var du som barn? Jamen, min barndom, den har været meget normal, sådan. Synes jeg. En rimelig normal barndom. Og ja, som barn var jeg fuld af energi og meget sådan fysisk, og jeg har lavet mange forskellige sportsgrene. Jeg har aldrig gået så meget op i det boglige. Det var mere at være fysisk aktiv, jeg gik op i. Så masser af krudt i røven havde jeg, da jeg var lille, vil jeg sige. Okay, det tror jeg på. Esben Lyschau, han spørger dig, hvem ser du mest op til inden for MMA? Jamen altså, før i tiden, der var mit største idol, det var Fedor Emelianenko. En russisk fighter. Men han er jo pensioneret nu. Så jeg føler ikke rigtigt, at jeg har en, jeg ser mest op til. Jeg synes, der er rigtig mange dygtige fighter derude, som er spændende at se. Og jeg prøver lidt at, hvad kan man sige, holde øje med dem alle sammen og se, om jeg kan lure nogle tricks af fra alle de her gode fighter. Så jeg har ikke rigtig en, jeg ser mest op til, vil jeg sige. Okay. Thor Madsen, han spørger dig, hvad laver du, når du ikke kæmper? Jamen, når jeg ikke kæmper og træner, går jeg ud fra, han mener, så slapper jeg bare af, laver normale ting, er sammen med mine venner og sammen med min familie, hvis det er muligt, og ja, spiser og sover, ser fjernsyn. Jeg laver helt normale ting, når jeg ikke træner, som alle andre. Okay. Thor Madsen, han vil også gerne vide, hvad du vil lave, hvis du ikke kunne kæmpe. Jamen, hvis jeg ikke kunne kæmpe, så tror jeg stadig, jeg vil være involveret i sporten. Så vil jeg måske være træner. Det tror jeg, jeg vil være. Ja, tror jeg, jeg vil prøve at træne. Træne folk, altså jeg har nu aldrig rigtig tænkt så meget over, hvad jeg ville lave, fordi jeg har ikke lige tænkt over, at jeg ikke skulle kæmpe. Men ja, jeg tror bare, jeg vil leve af at træne andre. Okay. Så spørger Thomas Mikkelsen, hvem tror du, der vinder i oktober? Cain Velasquez eller Junior Dos Santos? Og han tilføjer her, det er jo deres tredje kamp. Santos har KO Kane, men Kane har også taget Santos med fuld dominans. Hvem tror du vil vinde afgørende runde? Jamen altså, hvis jeg skulle sætte mine penge på en, så ville jeg sætte mine penge på Cain Velasquez. Jeg synes, han er mere komplet, og jeg tror ikke, at Junior Dos Santos, han kan forbedre sin brydning så meget på så kort tid, at han kan modstå den gode brydning, Cain Velasquez, han har.
Og det tempo, han har, det tror jeg heller ikke er noget, man bare lige lærer sådan at kunne holde. Så jeg tror, Cain Velasquez han vinder igen. Selvfølgelig kan man sige, at det, der gør det lidt spændende, det er, at Junior Dos Santos han har så meget knockout power. Så hvis han kan få ramt på Cain i første eller anden runde, så kan det godt være, at han kan få ham ned. Men derefter tror jeg simpelthen, at Cain han vil køre ham flad. Så Cain Velasquez, vil jeg sige, tror jeg vinder. Okay. Jamen, det lyder godt. Ja. Frederik Schwanzwolf, han spørger, var du tit i slåskamp som barn? Altså, jeg har altid godt kunne lide at slås, og jeg har også altid slået for sjov med mine venner, da jeg var mindre. Og hvis der var nogen, der generede mig, så kan man sige, så bakkede jeg ikke tilbage, så kunne det godt være, at man kom op og toppes med en eller anden. Men jeg vil ikke sige, at jeg har været meget tit op at slås, men jo, det er der sket. Okay. Niklas Guldbæk, han siger, kan du fortælle os om din almindelige hverdag? Altså arbejde, boksetræning, styrke, sove, du ved, hvad jeg mener. Hvordan er det? Jamen, min normale hverdag, den består i, at jeg står op klokken cirka 8 om morgenen. Og så spiser jeg noget morgenmad og drikker noget vand. Og så tager jeg så til morgentræning, og den starter som regel omkring 10-tiden. Og når jeg så er færdig med den morgentræning, så går jeg hjem og spiser noget frokost. Og måske tager en lille lur. Og så slapper jeg så bare af, indtil jeg skal til træning igen, måske ved en 4-5-tiden om aftenen. Og så tager jeg så til aftentræning, og når jeg så kommer hjem fra det, så spiser jeg selvfølgelig noget aftensmad, og så slapper jeg af, indtil klokken den er 11-12 stykker, og så går jeg i seng igen. Og sådan kan man sige, kører stort set alle mine dage, undtagen lørdag og søndag. Om lørdagen træner jeg kun én gang om morgenen. Om søndagen træner jeg slet ikke. Og man kan sige, han spørger også omkring det her med boksetræning og styrketræning osv. Og der forstår jeg det, som om han spørger, hvordan jeg fordeler de forskellige, altså hvor meget tid jeg bruger på de forskellige ting. Og der vil jeg så sige, at jeg prøver at ligesom bruge lige meget tid på de forskellige elementer, der er i sporten. Så jeg bruger måske 2 træningspas eller 3 træningspas om ugen på noget kondition. Og så bruger jeg nogle træningspas på noget, boksning eller kickboksning, vil jeg som regel sige det er. Og så bruger jeg nogle træningspas på noget brydning, og bruger noget træningspas på at lave nogle drills, hvor jeg bare øver noget teknik. Bruger nogle træningspas på at køre noget pads træning med nogle trænere. Så jeg prøver sådan at fordele det nogenlunde ligeligt på de forskellige elementer i sporten, ikke? Okay. Så er det jo almindelig velkendt, at du startede med at lave MMA, da du var 15, hvor du begyndte i det gamle Shooters, hvor der faktisk kun var voksne fighter, der trænede. Og Nikolaj Kitajewsk, han spørger, kunne du klare de voksne fighter, da du var 15 år? Jamen, da jeg startede som 15-årig til MMA, der kunne jeg ikke klare de voksne fighter. Der tog jeg imod en del og hvad skal man sige, blev lidt hærdet. I og med, at mange af dem, der var i Shooters Copenhagen dengang, det var professionelle kæmpere, eller folk, der stort set var lige så gode som pro-kæmpere, eller var tidligere pro-kæmpere. Så det var en hård, hvad kan man sige, en hård klub at starte i for mig. Og det var da også lige før, at jeg ikke fik lov. Men man kan sige, hvis der var noget tvivl omkring, om jeg kunne klare det, så fik jeg da modbevist det. Og som årene gik, måske efter 2 år, så begyndte jeg at kunne sådan kæmpe nogenlunde med. Og stille og roligt begyndte jeg måske at kunne vinde over nogen, ikke? Så jeg kunne ikke klare de voksne fighter i klubben i hvert fald, da jeg var 15 år.
Ah, men de var jo også gode, jo. Ja. Så kommer det sidste spørgsmål her, som helt sikkert er det vigtigste for rigtig mange. Det er Søren Olsen, der spørger, har du en kæreste? Ja, det har jeg. Og det er en pige, så desværre, Søren Olsen, du har ikke en chance. Så ja, der er ikke så meget at sige til det. Jeg har en sød kæreste. Okay. Jamen Mikkel, jeg vil sige, på MMA Manias vegne vil jeg sige mange tak for, at du vil svare på spørgsmålene fra deres fans. Og jeg ved ikke, om du altid. Lige her på vej ud af Skype har en hilsen, du vil sige til fansene derude. Jamen, så vil jeg bare sige, at jeg er glad for, at I følger med og interesserer for, hvad jeg laver. Og jeg glæder mig til at træne i Bellator-budet næste gang og give den gas. Og forhåbentlig gør jeg alle sammen stolte derhjemme. Det vil jeg sige. Okay. Tak skal du have, Mikkel. Og held og lykke med det hele derovre. Jo, tak. BetSafe.com. In it to win it.